Goddag og velkommen til den her video. Jeg så skal spille Minecraft, og jeg er virkelig lort. Okay, vi starter simpelthen ude i vandet. Ja, der er en lille ø her. Vi alle er oversvømmet. Nej. Jeg ved ikke hvad det her er. Jeg har det. Jeg har en idé. Jeg gider ikke alt det der. Hvordan smider jeg det? Sådan der. Nej, hvad er det? Hvordan smider jeg det? Okay, jeg trykker bare på I. Jamen, jeg gider ikke have det. Godt lavet. Okay. Godt, det er faktisk det vi behøver. Hej og Creamy. Fordi hvad har jeg fået alt det jeg ikke vil have igen? You want my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Ej, hvad det ved? Kan jeg få sukker? Kan jeg få, hvis jeg får det der? Det kan jeg ikke. Jeg kan få sukker! Fordi hvad? Hvor meget sukker kan jeg ikke få? Okay, jeg kan få 8 sukker. Jeg har sukker! I ser det ikke. I har ikke set det. I har ikke set det. Ja, I har ikke set noget. I har ikke set noget. I har ikke set noget. I ser ikke noget. I har ikke set noget. Jeg har stadigvæk ikke set noget. I ser ikke noget. I har ikke set det. Hvad ved det? Hvad fanden er det der for noget helt? Skal du da prøve sådan ægte? I har ikke set noget. Glem hvad I ser. Ikke kig. Så skal vi have et sværd. Ikke kig. Vi spiller stadig overlevelse. Jeg er bare så god at jeg allerede har fået så mange ting og et eller andet jeg ikke kan bruge. Det ved jeg ikke. Godt. Sådan der. Nej! Gider katte! Okay. Sådan der, godt. Vi har også sådan nu kan vi få vand. Vi har vand. Vi har vand.
Nu her. You're my sunshine, my only sunshine. You make me happy. It's got so in. You are my sun. Vi bygger lige hurtigt et hus. Med det plads vi nu har. For helvede. Fucking lort også. You make me happy. Nu skal jeg sove. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. For nah. Sådan der. For helvede. Sådan der. Det ved vi har ikke engang. For eksempel er de her. Sådan, så kan vi gå ind i vores hus lige her. Delicious. Do you want the creamy shake? Jeg tryharder. Jeg cherryharder. Sunshine, my only sunshine. You make me happy. This was on my. Sådan. Okay, vi tryharder. Sådan lidt. Vi har allerede det her, så ja. Vi har fået bygget et hus, og vi har alt det der grov noget, så ja.
Jeg tænker, at jeg vil slutte af for den her video. Og så tænker jeg, at vi måske vil ses i næste video. Solen går også ned, ligesom den gør hjemme hos mig. Ej, altså ikke. Klokken den er 9 minutter over 3. Så ja. Vi ses i næste video. Adios, amigos. Amigos, hvad fuck er det? Så, jeg skal lige til at slutte en fucking video af, så kom over her. Fucker det hele op, altså. Din fuck. Ses i næste video. Adios, amigos.